Og velkommen til Susannes. I dag så skal vi lege videre med Neocolor 2. Jeg skal lige have min iPad til at være med her. Sådan. Hej Gitte og Anita. Velkommen til. Skal vi se, hvor mange der kommer for. Mette er der. Hej. Og velkommen. Hvor hyggeligt, at I kigger med. Skal vi se, hvor mange der kommer på, inden jeg går for meget i gang. Om det bliver mere end jer. Så har vi Ruth kigger med. Velkommen til, Ruth. Nå, jeg kan jo lige så stille gå i gang. Jeg har jo sagt tingene lidt før, men jeg siger det lige lidt igen. Neocolor, det er en form for voks puttet på en farve. Og den her voks, den kan opløses med vand. Og derfor så kan vi farvelægge, og det er derfor, det er akvarel. Jeg har købt et lille udvalg. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor mange jeg har. Det er blevet spurgt om, så vi tæller lige 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Jeg har 26 farver. Jeg har jo lavet farveprøver på sådan nogen her. Der har jeg så set en anden, der har lavet noget på nettet, hvor hun gør det på et stykke akvarelpapir. Det skal jeg lige finde ud af, om jeg også kan gøre. Om jeg har en printer, der kan printe ud på akvarelpapir, og at min farve bliver fastholdt, for det er jeg ikke helt sikker på, at min sværte gør, men det må jeg lige finde ud af, eller min printertoner gør. Fordi så kan man lave en anden form for farveprøver, end dem, jeg har lavet her. Når man skal arbejde med akvarelfarve, altså farvelægning med vandfarve, det kunne også bare være en farvelade. Man behøver jo ikke at investere i det her. Det kunne også være jeres distress ink farver. Dem kan man også bruge, fordi det er også vandfarver. Men skal man det, så skal man stemple sit motiv, og så skal man stemple med noget sværte, som ikke er vandfarve. Og det, der bliver anbefalet, det er Versa Fine Clair, men man kan også godt bruge den, der hedder Archival Ink, som er to farver, som jeg har, eller to sværter, som jeg har. Hvis I ikke allerede har gjort det, så prøv at gå ind på Tree Scoops. Jeg mener, det er hjemmesiden, jeg har været inde på, hvor at jeg simpelthen har fundet sådan en... et sværteoverblik, tænker jeg, man kan søge på. Jeg ved ikke, hvor gammel den er, men der er listet nogle gængse sværter op. Så står der heroppe i toppen, hvad det er, man kan bruge dem til. Og så er der sat krydser nedad, der hvor man kan bruge den pågældende sværte. Og har den et stort kryds, så betyder det, at den er ekstra god. Er det den, der bliver anbefalet, at man bruger lige til det, man skal. Og vandbaseret farvelægning, der er det Versa Fine Clair. Altså denne her, der bliver anbefalet. Men det er ikke den eneste, der kan bruges. Der er også en anden en, der hedder Versa Fine. Og Archival Ink, det var den, jeg havde her. Eller en, der ligner. Den skal bare hedde Archival Ink. Så kan man bruge Stays On. Og man kan bruge Versa Magic. Brilliance. Og Detail Hybrid Ink. Det ved jeg ikke, hvad er for noget. Jeg kan faktisk se, at jeg tror, jeg har noget af det her. Jeg har lidt mere. Jeg har også den, der hedder Stays On. Det er sådan en lidt giftig sag, er der nogen, der siger. Jeg ved det ikke, den dufter dejligt af... hvad er det, det hedder? Det hedder... Hvad er det, det hedder? Marcipanen. og der er nogen, der siger, at den her er lidt giftig, men den kan man altså også godt bruge. Så stod der Versa Magic Brilliance. Den tror jeg ikke, jeg har, men jeg har den, der hedder Brilliance. Skal jeg lige prøve at finde.
Det er faktisk mementofarver. Jeg skal lige ned og finde den rigtige. Det er de her dråbeformede. Jeg skal lige åbne her. Dråbeformede inks. Så hedder de brilliance. Så er det også, det står der faktisk også, at det er pigmenteret ink. Og det tørrer hurtigt. Men man kan ikke bruge memento. Så det er lidt vigtigt, at man har styr på det. Dem, der hedder memento, dem kan man ikke bruge. Det, der er med Versafine Clair, den er lidt længere tid om at tørre. Så derfor så dur det ikke, at jeg laver et kopitryk nu, imens I kigger med. Og så farvelægger det umiddelbart bagefter. Det skal tørre, og det bedste er, at det får lov til at tørre i rimelig lang tid. Så vi er sikre på, at jeg ikke flytter på stempelfarven. Okay, Anita, du har købt en pakke med 10 i. Det startede jeg også med at gøre. Det er derfor, jeg er kommet op på at have så mange. Fordi de 10, jeg så købt, synes jeg ikke helt var de farver, jeg ville bruge. Men det er så igen det her med, at behovene de udvikler sig. Og jeg tænker ikke, at jeg skal have alle farver. Jeg mener, jeg har læst mig til, at der er 84 af dem. Og det synes jeg ligesom ikke, jeg behøver at gøre. Hvad stod der der? Sværteskema for Tree Scoops. Julekalender lov 21. Også på sådan noget, sådan nogle her nævkolder, Anita. Fordi så er der jo ikke noget grund til, at jeg laver et skema, hvis nogen har lavet et skema, man kan printe. Ellers så vil jeg bare lave et skema. Det vi laver, eller det jeg vil farvelægge i dag, det har jeg ikke farvelagt før. Så det er mit første forsøg, og vi kommer til at lave 4. 2 på akvarel, og 2 på plain cut, ligesom jeg gjorde sidste gang. Nå, de små, jeg viste. Ja. Super, super. Så kan det godt være, at jeg laver et farveskema til dem her, og skal prøve at skrive alle farverne på, selvom jeg ikke har dem. Det her stempel, det er et gummiabanstempel. Og hvis jeg holder det det rigtige sted, så kan I selv aflæse nummeret. Så jeg holder det lige stille her, så burde I kunne se nummeret. Og I kan også se, at jeg har givet 28 kroner for mit. Og mit, det er købt op hos Ellingen, den kreative. Op hos Heidi. Og det er jo de her, røde stempler, hvor man selv skal putte lim på bagsiden for at få det til at virke. Så man får simpelthen bare, nu har jeg faktisk noget, der ligger her tørre. Man får sit stempel i det her tynde plastik, og så putter man limet under, og det gentager jeg lige for dem, der ikke har set det før. Så kan man blandt andet bruge det her. Tombow hedder det. Det kan man også købe hos Ellingen, og sikkert også hos Luna Hobby. Og det kan også godt være, at Luna Hobby har fået stemplerne. Det ved jeg ikke, fordi jeg holder ikke helt øje med, hvem der har hvad. Jeg refererer bare der, hvor jeg har købt mit. Men som sagt, jeg har ikke lavet den her før. Jeg har så til gengæld været inde og finde nogle billeder. Jeg skal lige ind på min telefon her, så skal jeg prøve at finde nogle billeder. Det her billede, det var sådan, som den blev farvelagt på Lisbeth Skrabtræf af Janette fra Gummiaban. Hun har simpelthen farvelagt den her fugl. Og til den fugl, der har hun så skrevet ned, hvad er det for nogle farver, som hun har brugt. Jeg kan så lige med det samme vise, at der er også, der er også en bi. Den har jeg ikke købt, fordi den tænker jeg ikke, jeg kommer til at bruge. Og der ligger også inde på Lisbeths gruppe det her billede. Det der, jeg har taget det fra, hvor der så står, hvilke farver er der brugt til at lave bien. Og det samme gør der faktisk også med fisken. Hey.
Skal jeg lige rykke det rigtigt der. Fisken. Godt være, jeg kan forstørre den. Jo, det kan jeg godt. Sådan. Og der står så også, hvilke farver, der var brugt på fisken. Men det var dem, jeg gav jer sidste gang også. Og det billede har jeg jo selvfølgelig hentet, fordi jeg godt lige vil se, hvordan er det nu lige, den her kolibri skal farves. Og det har jeg faktisk også fundet farver frem til. Og jeg har hernede på mit papir skrevet de samme farver, som der står her. Det, der så bare er i det, det er, at man kan jo farve det lige præcis, som man har lyst til. Jeg har så valgt at gå på nettet og søge på kolibri. Der fandt jeg denne her meget grønne, som faktisk er mere sådan stærk i farverne, end den anden grønne, vi havde før. Den var måske lidt for fesen. Så jeg tænker måske, at jeg vil prøve at gå efter at lave en i denne her farve. Men den kunne også se sådan her ud. Den synes jeg faktisk er lidt vild, men den giver jeg ikke i kast med i dag. Der er sådan noget turkis og noget blåt og gråt og grønt i alle mulige sådan forskellige farver. Den synes jeg egentlig også er lidt fed. Og så er der en her, som er over i noget sådan grønt eller sådan lidt neon-turkis, eller neon-grøn er det. Den er brun og hvidspættet. Og så har den sådan en orange farve på kroppen. Og igen nogle af de grønne nuancer hernede ud langs halefjerne, som ender ud i noget rødt og noget sort ude i kanten. Så tror jeg egentlig ikke, jeg fandt flere billeder. Nej, det var den sidste. Så det er jo sådan noget med ligesom at finde et billede og blive enig med sig selv om, hvordan kunne jeg godt tænke mig, at mit kommer til at se ud. Det jeg gør nu, det er, at man skal jo selvfølgelig have en vandpensel, som jeg viste sidst. Nu har jeg tegnet lidt på min vandpensel, fordi der er faktisk et sted her på siden, hvis man har sådan en Nuvo. Er det ikke det, den hedder? Det står den her vej. Jo, Nuvo. Jeg kan lige 2 sekunder, vi kan lige så godt gøre det igen. Jeg tager lige en anden tus her, som er sådan en permanent tus, og hvis jeg gør sådan her, så kan vi se, den hedder Nuvo. Skulle det gerne komme frem her. Sådan. Så det er Nuvo vandpensler, og der var 2 i et sæt, da jeg købte dem, og jeg har kun taget den ene i brug. Og det er ved at være lang, lang tid siden, jeg købte dem her. Men på den modsatte side, der er også en tekst, hvor der står press på. P-R-E-S-S. Det betyder, at det er her, man ligesom skal trykke. Nu skal det her lige have lov til at tørre et øjeblik, men det er cirka her, man skal trykke for at få vandet til at løbe i sin vandpensel. Og som jeg sagde sidst, hvis der er nogen, der kigger med, der ikke har kigget før, så når man fylder sådan en vandpensel her, så sidder der et farvet element, jeg kan ikke huske præcis, hvor det sidder, men et farvet stykke plastik, det skal vi have pillet af, for at kan få det her til at fungere, og man skal ikke skille den her del. For vandet bliver puttet ned i det her rør. Det er her, vi har vandet. Og så skal den her ned i, og så fungerer min vandpensel. Det er, når man har lidt luksusudgaven, som denne her, synes jeg godt, vi kan kalde, fordi den er lidt dyr. Man kunne også have været hos Søsterne Green, eller bare i et eller andet butik, og købe sådan nogle billigere udgaver. Jeg tror, jeg gav 10 eller 15 kroner for 3 forskellige størrelser. De ser lidt anderledes ud, når man åbner dem, fordi der er ikke det her lange rør. Men de fungerer på samme måde. Man fylder vand i den nederste del her. Jeg kan godt se, der er ligesom en vanddråbe. Og skruer den her del på. Jeg tror ikke, der var noget plastik, da jeg købte dem. Og dem kan man så trykke på, og så løber vandet ud lige så stille her. Tænker jeg godt, I kan måske fornemme, at der kom en dråbe. Det gør der i hvert fald det i min hånd. Og det samme gør man på denne her. Når man trykker, så kommer der vand ud. Nu kan vi, skulle vi gerne kunne se, at den er på penslen, medmindre skygger for meget for mig selv. Men ellers så er der en ny dråbe her på min hånd. Man behøver ikke bruge vandpensler. Man kan også bare bruge en lille kop og nogle fine pensler. Det var sådan lidt introduktionen til alt det her Neocolor farvning.
så tænker jeg, at jeg nu vil prøve at zoome lidt ind, ligesom sidst. Så ser vi jo, hvordan det går, så kan I lidt bedre se, hvad der er, jeg laver. Og så kan jeg også lidt bedre se, hvordan det er, jeg skal have tilpasset min placering af mine motiver. Så I kan se noget, det kan I der. Og jeg har mine farver her. Så det tænker jeg egentlig, at det burde være en okay størrelse, så I kan se noget. Når man arbejder med neocolor, så er det jo en voksfarve, så vi skal have noget, vi kan farve på. Og det kunne være sådan en lamineringslomme. Jeg skal lige kigge med, hvor jeg selv er, jeg er her. Som jeg har kaldt blendingplade. Det er simpelthen bare en lomme i A4. Som jeg har lamineret med et hvidt stykke papir indenunder, så jeg nemt kan se, hvad der er, jeg blender. Og det bruger jeg typisk som et blendested. Man kan også bruge en ganske almindelig akrylklods, som man bruger til sine stempler. Den kan vi også sagtens blende på. Det har jeg vist i den film, hvor vi laver fisken. Man kan også bruge noget af det her genanvendelige bagepapir til at køre sine farver af på og blende. Det er bare lidt sværere at se farven, fordi mit her det er brunt, og så har jeg noget, der er sort. Det kunne også bare være en plastiklomme. Så lad være med at tænke på, at I skal have alt muligt dyrt udstyr og alt muligt andet. Det er altså ikke nødvendigt. Vi skal lave en kolibri. Vi laver en på akvarelkarton. Og det er ikke noget dyrt. Det her det er fra Rema, Netto, et eller andet sådan billigt noget, jeg har købt. Og så har jeg lavet det samme stempel på Play & Cut, fordi det er noget karton, jeg tit bruger, for at vise, at man godt kan begge dele. Jeg kan lave to sæt farvelægninger, og så havde jeg mine farver her. Det, jeg viste billede på, den brugte de her tre farver. Jeg kan se, jeg skal måske lidt mere ind i billedet, så I lige kan se farverne her. Man skal bruge en beige, hedder den. Den hedder 403. Man kan bruge en lys oliven. Den hedder 245. Så er der sådan en rød-orange farve, det er denne her. Den hedder 060. Og så en sort. Den hedder 009. Det var, hvis man lavede det ligesom det billede, der var lavet på, Lisbeths skrabtræf. Altså denne her, sådan lidt lyse, fesen, grønne farve. Og det kan man jo sagtens lave den i. Jeg kunne bare godt tænke mig, at min får lidt mere farve, så derfor så vil jeg gerne over i de her nuancer. Så derfor så skifter jeg noget af det her ud. Det kan godt være, at den røde er lidt okay. Jeg skal bruge noget sort, det er jeg helt sikker på. På brystet, nu lader jeg fuglen uden for billedet. På brystet her er der sådan lidt gråligt, så jeg tænker også godt, at jeg kan bruge den her. Jeg skal nok fortælle, hvad nummer det er. Hvad nummer det er bagefter. Og så skal jeg bruge noget grønt, og der vælger jeg at tage to grønne nuancer. Så nu må I lige skrive med, hvis I gerne vil have de her numre ned, for det er ikke dem, der står her. Den første, vi skal bruge, det er 403. Det er den sådan beige, hedder den, men den er sådan mere grålig. Så er den rødlige, eller lidt orange, det var den, der hed 060. Og jeg er uden for billedet. Vi tager den lige igen. Den grå, eller beige, den hedder 403. Den rødlige, eller lidt orange, den hedder 245. Hvis jeg synes, den bliver for lys, så tager jeg bare en mørkere farve bagefter. Så skal jeg bruge to grønne, og jeg skal bruge den grøn, der hedder 720. Det bliver de lyse elementer nede på min fugl her. Og til de lidt mørkere elementer, der kommer jeg til at bruge denne her. Jeg skal lige se, om jeg kan læse, hvad der står her i lyset. Der står, det er sådan lidt mørkt skrevet, lige to sekunder. 200, Sus kigger lige på sin farveprøve. Det er nok nemmere. 210.
Denne her, den hedder 210. Og den sidste er den sorte, som hedder 009. Det bliver den første fugl, som jeg kommer til at bruge de her farver til. Nu rykker jeg lige her. Sådan. Så kan vi rykke dem her ud. Jeg fjerner lige denne her igen. Vi kan også lægge fuglen herover måske. Så skal jeg lige se, hvordan det kan være med i billedet her. I må lige undskylde, jeg rykker lidt rundt. Jeg skal også kun have en. Vi starter med akvarelpapiret, fordi det er det, der kan tåle mest vand. Jeg skal måske være en lille smule større. Ej, det går nok. Ellers så må I lige sige til, hvis jeg skal tage fuglen lidt mere ind. Ej, jeg prøver lige, om jeg kan zoome en lille smule ud igen. Sådan måske. Jeg håber, det er okay for jer. Så kan I i hvert fald se både mit billede, hvis det ikke når at gå ud, og det, jeg kommer til at lave her. Man skal altid tænke på, at man arbejder med de lyse farver først. Så derfor så skal jeg bruge denne her grå, som blandt andet skal ligge på brystet. Men jeg kan også give det lidt over det hele, så den ikke ender med at blive sådan helt blank. Og den måde, man gør det på, det er, at man kører farven herned. Bare sådan en plamage. Så tager man enten en almindelig pensel eller en vandpensel. Og det er helt lige meget, jeg kan tage den billige her. Få puttet noget vand ned på underlaget, eventuelt lige lægge det ved siden af. Vi behøver ikke blive ved med at trykke vand ud i denne her. Og så tager vi vandet her med ind i farven, og farven bliver lige så stille opløst. Jo mere vand jeg får ned i farven, jo tyndere eller lysere bliver min farve. Så hvis jeg nu tager al farven med her, så bliver farven kraftigere. Så nu starter jeg kun lige med halvdelen, og så prøver jeg at lægge noget farve her på brystet. Og jeg kører bare sådan lidt på over det hele. Så nu har jeg fået den lyseste farve. Så kunne jeg måske lidt her på vingerne give lidt også. Ikke fordi jeg tror, vi kommer over i at få dem sådan lidt mørkere i farven, men vi giver lige lidt her, bare for en sikkerheds skyld, hvis jeg nu fortryder. Vi kan altid putte noget mere farve ovenpå. Og vi kan også fjerne farve, som jeg har vist i den tidligere film, hvordan man gør det. Nu vil jeg så gerne have, at jeg får lavet lidt mere markering hernede, end hvad jeg har nu. Fordi det er lidt svært for jer at se. Så med det vand, jeg allerede har herover, får jeg nu oplyst alt min farve her. Og så prøver jeg at lave sådan en lille farvelade ting her ned langs brystet. Og sådan lidt ind på kroppen, som den egentlig har lidt på den tegning, jeg kigger på. Så skal der også lidt denne her vej. Hvis jeg ikke synes, det bliver kraftigt nok, så tager jeg jo bare noget mere farve. Og bruger det vand, jeg allerede har, til at samle den her farve op. For så forstærker jeg igen min farve, og så kan man lægge noget lidt mørkere. Hvis man får for meget farve på, så bliver det lidt vandet. Og hvis man ikke vil have det, så tager man sit køkkenrulle og fisker farven væk igen. Og der kan man egentlig så slette lidt det, man synes, man fik lavet forkert. Man kan også dupe lidt af herover, hvis man synes, det blev for vådt. Og så kan man nu med ny farve ligge på. Og jeg synes egentlig gerne, at jeg vil have noget endnu mere sådan intens. Så nu blander jeg ikke vandet, jeg har herover i. Jeg bruger bare den våde spids, jeg allerede har på min vandpensel. Og jeg kan lige opløse den her lille klump af voks, der ligger hernede. For det kan alt sammen bruges. Og så får jeg igen lidt mørkere farve her på min fugl. Sådan. Så kan jeg jo begynde at arbejde videre med fuglen, og enten så kan jeg lave det røde, sådan
der skal være hernede på hovedet. Eller så kan jeg gå over og begynde at arbejde med de grønne farver. Jeg kan vaske det her væk, men jeg kan også lade det være, for måske så kan jeg bruge det til det næste, vi gør. Og ligesom før, så kører jeg noget farve på her. Jeg kan tage begge de grønne. Sådan her. Den ene er meget, meget mørk. Og ligesom før, man starter med noget vand og den lyseste farve. Og jo mere vand jeg putter i, jo lysere bliver den. Nu prøver at tage hele farven med. Og så er jeg klar til at dupe, hvis jeg synes, den bliver for lys. Så giver jeg lige noget farve her på vingen. Den var faktisk for lys, så jeg skal have endnu mere i. Så vi lægger noget mere farve her. Og henter det op sammen med vandet. Nu kan vi godt se, at vi får en mere intens farve her. Og det lægger jeg igen her på vingen. I princippet så kan jeg lægge det lidt over det hele. Fordi det egentlig bare er sådan en baggrundsfarve, jeg kan ændre på ved at putte noget mørkt ovenpå bagefter. Så vi giver lige farve her. Jeg tager også lige lidt ud i det her vingeparti. Men ikke helt ud spidsen. Vi tager lige lidt af det med her. Og jeg kan blive ved med at hente min farve op. Så længe der er noget her på, så tager jeg den med over i min vandpensel. Og vi laver også lige noget grønt herned. Sådan. Når det nu er sådan, at jeg sidder og kigger på min fugl, så beslutter jeg faktisk lige, at jeg gerne vil tilbage og gøre noget mere herovre. Så jeg kører lige det grønne ud af min vandpensel med at trykke på den, samtidig med at jeg kører hernede, fordi så får jeg renset selve penslen, og så går jeg op og henter noget af den farve herop. Fordi at jeg kan egentlig godt se, at jeg bliver nok nødt til at have hele dens bryst lidt i denne her farve. Og så skal jeg have noget mørkere. Så det gør vi lige. Så jeg tager lige og får lavet det så mørkt jeg kan, for at få den der ligesom skyggeeffekt på, jeg havde før. Og hvis det ikke er mørkt nok, så putter jeg mere farve på. Jeg kan også gøre den her farve en smule mere intens. Det kan jeg gøre ved at tage min, min farve og få noget vand heroppe i. Og nu gør jeg det lige hernede først, for jeg vil helst ikke have for meget på. Men simpelthen putter vand herop, så vi har vand op i spidsen. Og der ligger nu en dråbe på den her spids. Og så begynder jeg at køre rundt, køre rundt, køre rundt, køre rundt. Så nu får jeg en meget intens farve og med lidt vand. Det kan godt være, når jeg putter den ned på papiret, at så er der mere vand, end jeg har lyst til, men så kan jeg duppe det væk. Jeg har også allerede griset, kan jeg se. Nå, men jeg putter lige lidt farve på hernede, og så skulle I gerne kunne se, at farven er lidt mere intens, end hvad den var før. Og jeg kan nu tilføje vand ved hjælp af min vandpensel, nu den bare våd. Så kan jeg lige så stille trække i farven, hvis jeg vil. Man skal bare være opmærksom på én ting. Nu går jeg lige herud i mit akvarel, og så lægger jeg lige noget vand herude i den her klat, jeg havde lavet. Jeg havde fået klattet, så nu har jeg kun vand i. Så tager jeg mit køkkenrulle og lægger lige her og suger det her vand og farve op, så jeg kan faktisk være med til at ligesom sådan redde lidt nogle fejl. For jeg kommer til at male uden for stregerne, det har jeg også gjort op i det grønne. Og det skal jeg altså ikke være så bekymret for. Det der kan være en god ting at gøre, det er at, nu tager jeg lige det lyse her igen. Og skal lige have dampet den lidt af her. Og så i stedet for at køre det mørke ud, så kan jeg køre det lyse ind. Det gør, at jeg ikke får spredt det mørke for meget. Og ellers så hver gang jeg har lavet et penselstrøg, så kan jeg gå ud på min serviet og dublere farven af.
Eller, ligesom før, jeg kan lige tage min køkkenrulle og lige tage lidt af det, hvis jeg synes, at jeg fik for meget farve et sted. Det er en rigtig god ting ved køkkenrullen. Nu skal vi så begynde at have noget mere sådan intens farve på den grønne her. Så jeg putter igen noget mere grøn farve ned. Kører godt her. Og så tager jeg det grønne vand, jeg har, og henter lige så stille den her farve op. Fordi nu vil vi godt have noget, der bliver sådan lidt mere intenst. Så prøver jeg igen, og nogle steder gå ind og give en lidt mere intens farve. Jeg behøver ikke at gøre det over det hele. Jeg kan eventuelt gøre det de steder, hvor at der er mørke streger. Det kunne være en guideline til at få noget mere farve på. Eller så kan jeg også bare sige, at den skal bare være noget mere mørk end den farve, jeg oprindeligt brugte. Så på den måde bare pøse på og sige, at jeg er ikke tilfreds nok med det lyse, men jeg lader måske nogle enkelte små steder lige have et lille sådan lyst kig. Bare for at skabe sådan lidt liv. Og hvis der er nogen, der er kommet på undervejs, så er det her altså mit første forsøg på en kolibri. Jeg har ikke smugtrænet med den her. Så det bliver, som vi lander ud i. Nu sidder jeg så bare her og pøser lidt farve på der, hvor jeg synes, jeg vil have det. Og det er stadigvæk kun den der lysegrønne, som jeg arbejder med. Det næste, jeg så ved, det er, at jeg vil over i den her lidt mørkere grøn. Så jeg tog lige en vanddråbe, der lå herovre, og så går jeg herover og begynder at opløse den farve, jeg har liggende her. Og jeg vil gerne have det hele med, tænker jeg. Og jeg har ikke hentet vand, jeg bruger bare den fugtighed, der er i min spids. Og så begynder jeg ligesom at tegne op nogle steder, hvor jeg synes, det kunne være godt, at der var sådan lidt mørkere. Og der kan jeg jo igen bruge det her stempelfarve, som har noget ekstra sådan, skyggelagt i stemplet, som for eksempel herinde. Der hvor fjerne, de ligesom har nogle skilleelementer, kan jeg putte lidt ekstra på, hvis jeg synes. Det er jo helt op til mig, det er min kolibri. Så jeg lægger det der, hvor jeg synes, at jeg vil have det. Og så er det sådan noget med, at hvis man ikke laver live, så bliver man helt sådan meditativ, når man sidder med sådan noget her. Man skal lade være med at tage det som sådan et skønhedsperfekt projekt. Man skal tage det som, at man er gået tilbage i de små klasser og sidder og farvelægger i sin mailbog. Så har I den allerbedste indstilling på at få et godt resultat. For hvis I allerede ligger fast på, at det her skal være perfekt, så er de eneste, der bliver skuffet over resultatet, det er jer selv. Så lad endelig være med det. Og I kan godt se, at jeg går sådan lidt over det hele, alle vejene, hvor jeg nu lige synes, at jeg har lyst til at putte farve på. Ikke nødvendigt sådan systematisk, lidt sådan alle vejene-agtigt noget. Hvor jeg tænker, at der vil jeg gerne have det, og hele tiden skiller jeg over til den her tegning. Jeg vil aldrig få den 100%, fordi det her, det er jo mit. Det er jo mit farveprojekt. Nu gør jeg det samme hernede på den her farve, som jeg gjorde før. Jeg bruger bare kun det vand, der er på min pensel. Så får jeg nemlig ikke så meget med herned, men jeg får stadigvæk noget med herned. Og det vil I kunne se, når jeg nu ligger en kant her, hvor meget jeg egentlig får taget med mig. Jeg skal også noget grønt hernede. Enderne. Sådan der. Og nu bruger jeg jo den her vandpensel. Jeg kunne lige så godt have brugt en ganske almindelig pensel til det her. Og så
så glemte jeg at sige noget igen, fordi man sidder og bliver så koncentreret af opgaven her. Jeg tager lige lidt mere grøn herned på nogle af alle stregerne. Vi skal også have lidt mere grøn på den her vinge. Den bliver sådan lidt fesen. Så lidt af det her skal vi. Og så er det jo, at man kan jo igen bare have mere vand på, og så kan man flytte enten den mørke farve, eller tage noget af den lyse farve og rykke ind i den mørke. Så skal man bare passe på, at man ikke får for meget af den mørke på, fordi så flytter man alligevel den mørke, og ikke kun den lyse. Det skal man lige sidde og lege sådan lidt med. Sådan. Skal måske lige have en lille dut der. Noget lidt mere grønt. Sådan. Vi kunne også lige tage en og lægge en grøn hernede ved den her vinge. Sådan en skyggeeffekt her, hvor vingen går til. Sådan. Siger hun og fortsætter. Det er sådan en klassisk mig. Og give indtryk af, at jeg egentlig er færdig, og så er jeg ikke alligevel. Sådan. Så skal vi lige have tømt vores pensel her, og så skal vi have gang i den røde, orange-lignende ting her. Det var en lidt meget farve, jeg tog på, men pyt med det. Jeg tager lidt af det vand, jeg har herovre. Ja, jeg synes også, de er ret fede, faktisk. Jeg tager lidt af det vand herovre, selvom det har en lille smule grønt i. Det tænker jeg ikke gør så meget. Og så prøver vi at lægge farven på hernede. Den blev da egentlig meget sådan intens. Jeg ser, om jeg kan uden at komme ud over kanterne. Sådan. Og jeg kunne jo, hvis jeg ville, så kunne jeg putte mere vand på. Og på den måde så opløse min farve lige så stille. Hvis jeg synes, at den blev for mørk, så skal jeg bare passe på, at jeg ikke får taget det grønne ind i her. Men I kan jo se, at jeg lige så stille nu laver den lyser. Jeg dypper den hver gang over på et stykke køkkenrulle for at tage noget af farven væk. Så det kan man jo gøre, hvis man vil det. Og man kan også sige, at jeg kunne faktisk godt lide, at den var lidt mere intens i farven. Og så henter man farven ind igen. Nu skal jeg lige passe på, fordi jeg sidder og lægger min hånd op i det våde, jeg har her ved siden af. Så lige så stille lægger jeg farven tilbage, hvor jeg egentlig havde hugget den fra før. Og ligesom før, hvis jeg gerne vil have den lidt mere intens, så skal jeg bruge så lidt vand som overhovedet muligt. Og så skulle man gerne kunne lægge noget på. Jeg tror, jeg skal op på min farve her og lave en intens farve her nede i bunden. Den skal lige have en lille smule mere vand, men ikke for meget. Så man kører og kører og kører og kører og kører og kører og kører. Så kan jeg se, at min bund er ved at være opløst. Og så begynder jeg at få farve suget lige så stille op i den her. Jeg trykker ikke på noget. Jeg kører bare og opløser ligesom med voksen her i bunden. Og rykker lige den der, så jeg ikke får ødelagt mere. Og så kommer jeg tilbage med lidt mere intens farve. Det var næsten for meget vand, der var i. Og hvis jeg ikke synes, det er mørkt nok, så må jeg over og finde en mørkere farve, jeg kan lægge i. Og det tror jeg lige at gøre. Vi tager lige en lidt mørkere, nu vi har en i nærheden. Den hedder 070. Og den er lidt mørkere. Måske ser det ikke ud af meget, når den ligger her ved siden af, men den er lidt mørkere. Så den tager jeg uden at tilføre vand. Jeg henter bare farven her. Og så prøver vi igen. Nu kan jeg se, at min røde farve, den løber lidt ind i det grønne. Det vil jeg ikke have. Så gang med køkkenrullen, så fik jeg fjernet lidt af det grønne, så det må jeg reparere i bagefter.
Men vi lægger lige noget lille smule mørkerødt heroppe, hvis den ellers vil. Og jeg får lige det røde ud af min pensel på køkkenrullen. Og så tager jeg igen noget af det sådan grønne, jeg har liggende heroppe. Det er jo det gode ved alt sådan noget her. Det er, at vi henter bare farveresterne igen. Og lægger lidt på. Jeg skal lige have den der intense streg tegnet op igen. Den jeg havde her. Sådan. Den kan også lige få lidt heroppe på baghovedet. Sådan. Så leger vi lige lidt hernede, hvor jeg synes, den er blevet sådan lidt lys igen. Så giver vi den lige lidt mere farve. Og man kan jo blive ved med at gå over det her. Blive ved og blive ved og blive ved og blive ved. Så skal vi over i noget sort. Og det putter vi også på her. Jeg fjerner lige lidt af alle de her klatter, jeg har lavet. Sådan. Og så putter vi noget sort på. Og jeg har stadigvæk noget vand liggende her ved siden af mig, som ligger der, så det tager jeg lige lidt af og blander i her. Jeg tager lige en lille smule mere vand ind i. Vi skal ikke have det for mørkt til at starte med. Og så skal jeg have lagt det mørke, som går hen og nok bliver lidt mere gråt på mine vinger her. Og så kan jeg altid tage farven mørkere og mørkere på, som jeg nu synes, jeg vil. Jeg skal lige have det her grålige helt ind i det grønne. Sådan. Og vi kan også lige tage lidt af det grå herned. Hvis der skulle være noget, der skinner igennem, så gør det ikke spor. Sådan. Så skal det her være så mørkt som overhovedet muligt, så derfor så tager jeg lige lidt ekstra og bruger bare det, jeg har her, der er vådt. Og blander ind i her, og skulle så gerne få en mere intens sort, vi kan putte på næbet her. Og der er det er noget med rolig hånd her. Når jeg så laver det her akvarelbillede, eller akvarelfugl, kolibri hed den, så behøver det jo ikke bare at være sådan noget akvarel noget her. Altså det her, det er tænkt til, at man så stempler en tekst på, for eksempel. Og så bruger man det her som en del af kortet, som det er. Men man har også lov til at gøre andre ting, og det tænker jeg måske godt, vi kunne gøre med dem her. På et tidspunkt skal jeg nok også vise jer noget i forhold til at lave noget rammeværk og noget splatværk på dem og sådan noget. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan jeg gør det bedst, uden at ikke få sprøjtet på mit kamera. Men det må jeg lige lege med. Nu lægger jeg lige sådan lidt sort ind her, så de her vinger bliver en smule mere intens. Fremhæver lidt af det sorte, der er nogle steder på den her tegning. Eller tryk er det jo. Jeg tror gerne, jeg vil have noget endnu mere sort, så vi tager lige noget mere igen. Og nøjes med at bruge spidsen her. Og prøve at putte en mørkere kategori på igen. Jeg kan også lade det her tørre helt op, og så putte noget på igen. Så bliver det mere kraftigt, fordi det er jo akvarel, så det holder jo meget på fugten. Så hver gang jeg tilføjer noget her, så er der allerede fugt i akvarelpapiret, så derfor bliver min farve lysere end det, jeg måske lige tænker, jeg vil. Så det skal man lige være opmærksom på, når vi arbejder med akvarel. Men det gør også, at vi bedre kan redde vores fejl. Det er lidt sværere på play and cut, fordi kartonet bliver hurtigt opløst. Nu tænker jeg ikke, at jeg vil gøre så meget mere ved den, fordi så tænker jeg bare, at jeg kommer til at ødelægge den. Så her på mit køkkenrulle trykker jeg på min vandpensel
og får renset spidsen, den bliver aldrig helt ren. Så skal man finde noget andet at gøre rent med. Måske noget sprit, rensebenzin, det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg synes faktisk, at den er blevet meget god. Med de sådan meget skarpe øjne, så vil man godt kunne se, at jeg har lidt ujævne kanter. Det stritter lidt ind og ud og alt muligt andet. Hvis det generer jer, så kan I jo lave en skyggeeffekt udenom. Ellers så kan man sige, at nu har jeg rengjort penslen, så heroppe på vingen, nu prøver jeg at gøre det heroppe i luften. På vingen kan I se, at der er noget gråt heroppe i toppen, der ligesom giver den sådan en lille byl heroppe. Hvis jeg nu putter vand på, jeg trykker lige på min pensel og fører vand heroppe i toppen af vingen. Sådan der, nu har jeg lagt noget vand, det ved jeg ikke, hvor meget I kan se, så tager jeg et stykke af mit køkkenrulle og lægger op til kanten. Kun lige op til kanten. Jeg skygger lidt for mig selv, så jeg håber, det går. Men jeg kører det lige så stille op her, fordi så suger den vandet, og den suger min farve, jeg har fået uden for mit stempel. Og måske kan jeg så på den måde fjerne lidt den der bule, jeg havde fået. Den er i hvert fald blevet mindre og mindre synlig. Og hvis jeg ikke er tilfreds, så prøver jeg bare igen. Putter noget mere vand på, men ikke for meget, og det må ikke løbe ind i farvemotivet. Jeg sørger for, at vanddråben kan løbe væk, så den ikke løber ind og opløser noget af det andet farve, jeg ikke vil have opløst. Det er kun herude i kanten, vi vil opløse. Sådan her. Nu tror jeg ikke, jeg kan komme tættere på andet, end så ødelægger jeg måske noget op i min fugl. Men nu har jeg faktisk fået så meget væk af det, jeg fik lavet forkert, som jeg kan. Så den der bule, den havde på vingen, den er faktisk væk. Der er så en lille tilsvarende hernede under, så vi kan jo lige prøve det en gang til, bare for det. Så jeg putter igen vand hernede i bunden af vingen. Prøver at opløse farven, jeg har derude. Tager et rent stykke køkkenrulle og får det så langt op til kanten, jeg kan. Så jeg kan få køkkenrullen til at suge det, der ligger herude. Prøver vi lige at se, om den vil. Jeg skal lige have en tur mere, så skal jeg nok vise jer, hvad resultatet blev her. Og jeg suger lige en gang til. Den er lidt sværere at få væk, den her. Jeg skal lige ind med min negleramme helt ind i kanten. Den forsvandt ikke helt, men den skulle gerne være blevet lidt mindre. Vi kan godt se den, men den er ikke lige så markant, som den var før. Og sådan kan man jo gøre hele vejen rundt. Men nu har jeg jo zoomet det her meget op, så I kan se de der fejl, jeg har fået lavet. Her kan I se den tidligere fejl, hvor jeg fik noget farve ud, som jeg fjernede. Jeg har også noget grønt lige her, som jeg ikke kan se på afstand, men når jeg nu tager det meget tæt op, så kan man se det. Men det er jo op til jer, hvor panippen I er med, altså hvor perfekt det skal være. Nu tager jeg lige en tår vand. Og så skal den her lige have lov til at tørre. Og så tager jeg lige noget frem herover for mig selv, så jeg husker, at jeg skulle gøre noget. Nu rykker vi den her, og så tager vi den, der er ganske almindelig plain cut karton. Og så skal jeg i princippet gøre det hele en gang til. Så vi starter igen med den her lidt grålige eller beige hedder den. Nu kunne jeg tage en almindelig pensel, skulle jeg ikke det? Jeg tager lige den her. En almindelig pensel, som står i noget vand. Man kan lige dupe lidt af vandet af, hvis man har en kant på sin beholder, så den ikke er plaskvåd. Jeg ved ikke, om I kan se den, hvis den står der. Jeg kan prøve. Så henter jeg min farve nøjagtigt, ligesom før, bare med min pensel nu. Og ligesom før, så lægger jeg den over på mit motiv, der hvor jeg gerne vil have den. Og nogen kan bedst finde ud af at arbejde med pensler, og nogen kan bedst finde ud af at bruge vandpensler.
Og en klog vil sige, at du ikke kan bruge vandpensler, men det har jeg nu lige bevist, at det kan man godt. Så igen, så er det en præference. Enten så synes man, det er fint, eller også så synes man ikke. Når jeg nu bruger plain cut karton, så kan jeg ikke tilføje lige så meget vand. Så derfor så ret hurtigt bliver min farve permanente eller faste. Jeg har sværere ved at flytte dem. Nu kan jeg lige tage et helt nyt stykke køkkenrulle, det er nemmere at arbejde med. Nu har jeg farvet brystet her, men jeg kan stadigvæk godt nå at lægge mit køkkenrulle og fjerne noget af det. Jeg fjerner bare ikke lige så meget som før. Jeg fjernede faktisk den der sådan intense farve, jeg havde lagt på brystet. Så den laver jeg lige igen med bare at bruge min pensel herpå. Hente farven op. Og så lægge den der lidt mere intense kant. Her på brystet. Sådan. Og jeg kan jo altid tage lige den der op. Jeg kan altid dyppe i min beholder og tage lidt mere vand, hvis jeg synes, jeg har brug for det. Og køre for eksempel fra det lyse ind i det mørke. Hvis jeg kører fra det mørke ind i det lyse, så bliver det hele mere mørkt. Så det skal man lige være med på. Men på den her måde kan jeg udjævne farven lidt. Sådan. Og jeg kan igen hente mere op, hvis jeg gerne vil det. Og give den lidt mere der, hvor man måske synes, at den skal have noget. Der skal bare lige være vand på, så jeg tager lige en dråbe, der hænger her på mit bæger. Sådan. Og så kan jeg igen tilføje lidt mere intens farve. Nu kan vi, det behøver ikke være helt ens jo. Så nu bliver den lidt mere sådan mørk, den her på kroppen. Så skal jeg lige have rettet lidt, fordi nu synes jeg faktisk, det blev lidt for voldsomt her. Så igen tager jeg den lyse farve og trækker indad og dupper noget af alt det vand, som jeg nu får her på mit play and cut. Og nu skal jeg passe på, at jeg ikke får puttet for meget på, fordi så er det, så drukner mit play and cut. Så skal vi over i den gule. Nej, gule. Vrøvl. Lysegrønne. Det er jo fordi, det er så gult ud hernede. Så vi tager lige godt med lys grøn. Igen, vand fra min vandbeholder. Pyt med det her, jeg er begyndt at få en farve. Det plejer ikke at være det store problem. Blande op, så man får sin farve. Og så begynder man at farvelægge. Og en god ting kan altid være at lave en bund med den lyse farve, som vi starter med. Det kunne også have været den grå, vi valgte at give på hele motivet. Den mulighed er der altså også. Så i stedet for at være sådan lidt forsigtig, så kunne jeg jo faktisk godt gøre sådan her. Så vi laver det hele grønt. Det gør jeg lige. Så mangler vi kun bunden her. Det der jo så er med sådan en pensel her, det er, at den løber jo tør for vand. Den tør ud. Det gør en vandpensel ikke på samme måde. Så det skal man lige være opmærksom på, at på et tidspunkt, så har man brug for noget ekstra vand, når man bruger en pensel. Og det er fordi, vi vælger at lægge farven herude. Når vi skal til at lave lidt med noget baggrunden, så kan vi vælge at lægge farven på papiret, og så flytte på farven bagefter. Nu skal vi over i den mørkere grønne, tænker jeg. Den må vi have i spil nu. Så ned med den, og få opløst noget af farven.
og begynd at beslutte, hvor vil jeg gerne have den her farve hen. Og igen, husk, hvis det er plain cut, så kan I ikke tilføje lige så meget farve lige så mange gange, fordi at det kan ikke tåle lige så meget vand. Men man kan sagtens bruge det, bare man husker, at man har gang i en plain cut. Så ser jeg ikke nogen problemer i det. Man kan jo faktisk også, eller det går jeg ud fra, at man også kan herhjemme, købe malebøger, akvarelmalebøger. Altså simpelthen en malebog med et eller andet motiv, som man så kan sidde og farvelægge med sine akvarelfarver her, hvis man gerne vil så noget. Den mulighed er der jo også. Vi behøver jo ikke at lave alt sådan noget her til kort. I kan også lave det til andre formål. Når jeg farver udenfor i det her billede, så er det altså sværere for mig at få farven op. Så vil man have flest muligheder for at ændre på sit billede og redde sit billede, så skal man vælge akvarel. Men kan I få fat i noget, der ikke er det dyreste, så kan jeg godt anbefale, at det er det, man leger med, så længe vi ikke er eksperter. Selvfølgelig er jeg ikke i tvivl om, at hvis man bruger noget dyrt akvarelkarton, så får man måske også et bedre resultat. Men man kan også godt få et dårligt resultat på et godt stykke akvarelkarton, fordi man ikke er dygtigere end... Altså, man er nået til et eller andet niveau, og ikke dygtig nok, det er forkert at sige, men man er ikke dygtigere end det resultat, man leverer. Men selvfølgelig kan man få noget hjælp af noget kvalitetspapir. Men da alt i denne her verden koster penge, så skal man jo vurdere, om det er på akvarelpapiret, man gerne vil kaste mange penge i buljen, eller der er nogle andre ting, man hellere vil lægge ekstra penge i. Men spørg I en, der farvelægger meget, så vil de helt sikkert have en favorit af noget akvarelkarton, og for nogen, der vil det være det dyre, de synes, der er det bedste. Nogen har fundet ud af, at der måske er et mellemdyrt mærke, som egentlig passer rigtig meget til deres behov, deres måde at farvelægge på. Så derfor synes jeg, det er meget individuelt. Men jeg er sådan indrettet, at vi behøver ikke starte med at købe det dyreste. Det kan vi altid gøre, når vi finder ud af, at det er noget, vi gerne vil lege videre med. Nu tjusker jeg lidt mere, tror jeg, end jeg gjorde før med den her farve. Jeg sidder ikke og kigger på det, jeg har farvelagt før. Nu sidder jeg bare og koncentrerer mig om det her billede. Hvordan jeg gerne vil have, at det ender ud i. Jeg kan godt lige have noget lysere farve hernede. Men det var ikke nok. Jeg skal lige have noget mere intens grøn her. Hernede. Hvis jeg kan nå at få det på. Og så beklager jeg altså, hvis I har skrevet et eller andet, fordi så har jeg ikke lige fulgt med. Jeg sidder dybt koncentreret om at ramme inden for mine streger her. Jeg kan også godt se, at vi ikke lige så mange på i dag, som vi var sidste gang. Ja, det er også okay. Man behøver ikke dele min begejstring for neokolder. Men jeg tænker, at vi kan lave noget godt i forhold til baggrunden. Så det skal vi også gøre på et tidspunkt. Så tror jeg ikke, at jeg vil putte mere af den på. Så vil vi hoppe over i den røde. Jeg tror, at den her gang, så starter vi i... Eller vi tager den mørke røde. Jeg tror ikke rigtigt, at jeg bruger den lyse. Jeg bruger bare den mørke her. Og så sørger jeg lige for at ikke få for meget farve på til at starte med. Og lægger den lige på. Min pensel var lige lidt våd nok. Jeg skal lige have hentet lidt af det her farve, fordi ellers så... Eller ikke farve, det var mere vandet. Nu gør jeg den lidt mere intens.
igen. Og lidt mere igen. Nu giver jeg kun her i yderkanten. Så løber det lige så stille ned i det andet, så jeg får faktisk sådan en lille lysere ting hernede i bunden på dens hoved. Jeg skal dog lige ned i den der. Den var helt hvid. Sådan. Og så er vi egentlig nået dertil, at vi bare har det sorte og det grå. Så nu lægger vi godt med farve herned. Jeg henter lige noget vand. Og begynder at lave mig en sort-grå nuance. Ellers bruger jeg for lidt for meget vand med op til det her karton. Og begynder lige så stille at lægge farven på herude. I spidserne. Så lige lidt mere her. Den her pensel er faktisk ret spids i det, så den er egentlig super god til at lave sådan nogle små striber, det vi kunne se, når jeg får løftet motivet. Så det sådan bliver måske lidt mere sådan fjerlignende. Så skal vi bare have en mere intens farve på. Men den tager vi bagefter. Se, nu fik jeg lige grise. Jeg blander lige min vandpensel ind i lejeriet her og prøver at se, om jeg kan få noget vand her ude. Fordi der fik jeg griset lidt meget til kanten. Ikke, det blev ikke lige så godt, som hvis det var akvarelkarton, men jeg tænker godt, jeg kan nå at få noget af det væk, når jeg nu griser sådan. Jeg vender det lige om, så det er nemmere for mig at komme til. Tager lige lidt vand igen og kører på her. Jeg tegner ligesom her langs næbet, så jeg får flyttet på farven, så den ikke er så intens. Og så får jeg mit køkkenrulle hurtigst muligt hen til at ligesom suge fugten op. For så tager jeg noget af farven med os, som ligger her i kanten. Og så håber vi på, at vi redder det lidt. Jeg skal lige have noget mere sort. Og så kan vi nemlig lige gå tilbage til min akvarel. Vi skal selvfølgelig også lige sammenligne dem her, men jeg vil nemlig gerne gøre noget ekstra på dem her. Jeg skal lige have lidt vand på her. Og så lige lidt mørkere herude i spidsen. Jeg er lige nødt til at dreje motivet her. For ellers så rammer jeg simpelthen for skævt. Og jeg lægger lige en ekstra mørk kant herude. Se, nu kom jeg uden for billedet der, så der kan jeg prøve at rette lidt op. Jeg lægger lidt ekstra farve. Så bliver min vinge bare en lille smule bredere her, men det tænker jeg er fint. Det her det er altså ikke en dyr pensel, jeg bruger, kan jeg godt hilse at sige. Den skiller sig sådan lidt ad. Men så det gode ved sådan en pensel, det er, at man kan altid tage en saks, og så lige klippe det af, der stritter. Og der har jeg altså en lige nu, der generer mig. Jeg synes slet ikke, jeg rammer. Der er den, tror jeg, fik den af. Jeg tror ikke, jeg vil gøre mere, for så tror jeg bare, jeg ødelægger den. Så det næste, jeg egentlig ville, det var, at vi kan lige tørre af her. Vi fjerner lige de her farver. Sådan. Det jeg så gerne ville, ja, nu kan vi jo lige sammenligne, og de er jo ikke helt ens. De har lidt af det samme begge to,
Men helt ens er de ikke. De er faktisk også stemplet en lille smule forskellige hår. Undskyld, jeg var for højt oppe. Jeg skal lige følge med i, hvor jeg er der. Sådan. Så burde I kunne se dem begge to. Og der kan I så fornemme forskellen på de her to. Men det, jeg egentlig gerne ville, det var, at jeg ville gerne give det her lidt ekstra. Så derfor så tog jeg mit glossy accent frem. Og nu tænker jeg, at det her det er tørret nok. Så nu putter vi lige noget glossy accent på dens øje. Så jeg tager simpelthen min glossy accent og ikke noget mere rystdan. Og så lægger jeg simpelthen en dråbe hernede på øjet. Lidt ligesom vi gjorde, da vi lavede hunde. Og lige sikre mig, at jeg får gjort det rigtigt. Hov. Jeg har ikke fået hele min spids ud her. Det er måske første gang i lang tid, at den lukker sig til, for jeg havde da den rigtige. Nå, men så tager man bare lige en nål og laver lige lidt. Ej, den er ikke stoppet til. Det er bare mig, der ikke har trykket nok, tror jeg. Sådan. Så lægger jeg lige sådan en dråbe her. Og så får den lov til at tørre op. Så bliver den jo gennemsigtig. Så man kan se det sorte øje, men det får sådan en glas fornemmelse, som det her øje faktisk har, når vi kigger på denne her. Så er der lidt af det der hvide i øjet. Det kunne jeg selvfølgelig også have tegnet med en tus, men jeg tænkte bare, at det her kunne gøre noget andet. Så derfor lægger jeg lige sådan en dråbe her. Og så kan det her lige få lov til at tørre, imens at vi så laver en fugl i blå, tænker jeg. Og der kigger jeg ikke på noget, der leger jeg bare med den blå farve. Ups. Eller faktisk den blå og grønne farve, tænker jeg, vi skal. Så nu får de her lige lov til at tørre, og jeg finder lige to andre. Igen, akvarel. Og plain cut. Og jeg skal bare lige finde et sted, jeg kan lægge dem over, så jeg ikke lægger noget op i dem her. Det er jeg nemlig rigtig god til. Vi starter igen med akvarel. Vi skal stadigvæk bruge den her grå, eller beige, som hedder 403. Så har jeg tænkt mig, at vi skal bruge den grønne, som var på den oprindelige fugl. Den hedder 245. Så vil jeg bruge den farve, der hedder... Jeg skal lige kigge på noget, fordi der ved jeg, at jeg har brugt den før. Den hedder 160. Koboldblå 160. Og så har jeg taget en lidt mørkere farve, en brun nuance, jeg måske skal bruge, der hedder 059. Og så skal jeg selvfølgelig bruge den sorte. Og jeg skal bruge noget til brystet. Og der bruger vi den røde, vi brugte. Nej, vi kan også tage en endnu mere rød. Vi tager en endnu mere rød. Så vi tager den, der hedder 080. Så nu har jeg lidt flere farver i spil, men vi gør i princippet det samme. Jeg fjerner lige min telefon, fordi nu har jeg ikke noget billede. Nu har jeg malet nogle motiver, og har en idé om, hvordan jeg ligesom skal farvelægge denne her. Så jeg starter lidt ligesom før. Med den lyse farve. Jeg tror lige, jeg tager den her pensel og lægger væk. Og så tager jeg min Nuvo, fordi der er en nyt frisk vand, og der er mere vand i. Så starter vi lige lidt med den her. Og jeg trykker noget vand ud. Og opløser den her farve. Også den der klump, der var der. Sådan. Og så giver vi den lige her på brystet. Hvis jeg synes, at den her farve bliver lidt for mørk, så kan jeg trække den længere ud. Og nu kan I nok høre, at hunden gør, fordi vaskemaskinen står og biber og siger, at den er færdig. Så gør hunden. Men på den her måde kan jeg trække farven væk fra brystet, hvis jeg synes, den skal være anderledes, end den var før. Jeg tager igen lidt ekstra farve og lidt mindre vand. For så får jeg mulighed for at få en lidt mere intens farve. Det gjorde den så ikke.
Jeg har stadigvæk for meget vand, så jeg dupper lige lidt på min serviet eller køkkenrulle af det. Og giver lidt mere. Den her, den er meget fugtig. Vi tager lige her. Ellers så skal jeg bare hoppe tilbage og bruge en pensel. Det kan jeg også gøre. Det her ser ud, som om jeg får rigtig meget farve på nu. Det gør også. Men fordi det er vandpensel, så er det jo blandet med vand, og jeg kan sprede det, imens jeg putter det på. Jeg trykker ikke noget ekstra vand ud. Jeg bruger simpelthen bare, hvad der er i penslen. Og lægger farven på, og lader den faktisk løbe lidt. Nu kan vi så igen tage fra det lyse og køre ind i det mørke og lysne den, hvis jeg gerne vil det. Eller køre fra det mørke ind i det lyse, hvis jeg gerne vil gøre mit mørke areal større. Og så skal jeg lige kigge og se, hvad I har skrevet, hvis I har skrevet noget. Vild med de grønne farver, den blev smuk. Det synes jeg også, at I blev. Specielt når jeg ikke har lavet kolibrier før, så synes jeg selv, at det går rigtig godt. Det er ligesom, der er rigtig meget vand i den der vandpensel. Jeg tror lige, jeg tager en almindelig pensel her. Og ser, om vi kan få lidt mere intensivitet med denne her. Og ellers er det simpelthen, fordi mit akvarelkarton er blevet for vådt. Så kan jeg tørre det ved at duppe det med et stykke køkkenrulle. Og så lægge noget mere farve på. Jeg tænker, at vi skal være sådan her. Så det næste, jeg egentlig godt kunne tænke mig, det er, at den får sådan en base af noget grønt. Men jeg tror, jeg starter lidt anderledes, for jeg tror faktisk, jeg hopper over, og så tager jeg det røde først. Og jeg hopper lige over til vandpenslen igen. Og får lige trykket vand ud, så farven løber ud af min vandpensel. Og henter den røde farve hernede. Så må vi se, om det blev for rødt, eller det blev for lyserødt. Den er godt nok lyserød. Det vil vi ikke have. Vi prøver lige at se, om vi kan få den mere rød ved at have mindre vand på. Og ellers så hopper jeg over og bruger den røde farve. Den bliver ved med at være den lyserøde. Det vil vi ikke have. Vi hopper tilbage til den, vi havde før, som hed 070. Den har en mere rødlig farve. Så hvis jeg nu fortryder det, jeg har her, så kan jeg tilføje noget vand. Tag et stykke køkkenrulle og hente farven op. Tilføj vand, køkkenrulle og hente farven op. Så nu det der vilde lyserøde, det er faktisk væk. Men jeg har så noget svagt noget. Hvis jeg egentlig ville have, den skulle se sådan ud, så kunne det jo bare være det. Og så henter jeg nu min røde farve i stedet for. Og få lagt noget rødt der, hvor jeg gerne vil have det. Og jeg tager igen noget rød og lægger lidt ekstra. Så kan jeg tilføje noget, når det her det er tørt lidt op. Så kan jeg lægge mere på, hvis det er. Nu får det i hvert fald lige lov til at være der. Så tænker jeg, at vi skal over i den grønne. Og det er sådan en olivengrøn. Den har vi ikke haft før. Min vandpensel her, den er pænt fugtig, så derfor har jeg ikke tilføjet noget vand. Men jeg starter lige med at putte hele min fugl på nær brystet ind i den her olivengrøn farve. Så det bliver ligesom min baggrundsfarve, som vi har på den her.
Og så kan jeg bagefter forstærke nogle steder med olivengrøn, hvis jeg gerne vil det. Eller også så kan jeg begynde at tilføje den blå. Så det ligesom er den blå, der bliver den styrende. Og den olivengrøn egentlig bare er sådan et baggrundsskær, der nogle steder popper frem. Tager lige lidt mere og henter lidt mere op, så jeg lige får lidt mere intens farve herop. Så den ikke bliver for fesen her. Sådan. Så tænker jeg, at jeg skal ud i mit blå. Og det er sådan en koboldblå. Den brugte vi også sidste gang, da vi lavede fisk. Så nu henter jeg selvfølgelig den op, ligesom før. Og jo mere farve jeg tager på, jo mere intens bliver den. Så nu skal jeg blive enig med mig selv om, hvor vil jeg gerne have, den skal være blå. Og det vil jeg egentlig gerne have, den er indvendig. Så den er blå på den inderste del, der arbejder så ud i noget grønt. Så nu begynder jeg at lægge den blå farve på. Og jeg kan jo selv beslutte, hvor intens den skal være, hvor langt den skal gå ned, og om der skal være pletter ind imellem, hvor man kan se den her sådan lidt grønlige farve. Og jeg kan også fade farven ud, den blå her, ved at hente den lyse op i den blå. Og lige nu, der får jeg sådan en lidt underlig blågrøn farve. Og det gør ikke spor. Vi kan sagtens få mere blåt i. Vi skal bare have noget mere intens blå. Og det kan vi altid lave. Lige nu leger jeg bare videre med motivet. Og får ændret lidt på farven, så den ikke er primært grøn, men den går over og får det der blålige skær. Og så vil jeg jo gerne have mere blåt, og mere blåt, og mere blåt. Så det bliver jeg bare ved med. Lad være med at tilføje vand, men tilføjer mere og mere blå. Nu fik jeg igen en mørkere nuance. Og starter hele tiden indvendig fra på delen af fuglen, og så derover jeg tænker, der måske er sådan et skyggeelement. Sådan her. Der kan også lige være lidt ind der på brystdelen. Skal jeg snart have noget mere farve igen, kan jeg se. Vi tager lige noget mere. Og jeg kører bare op i det samme her. Vi kunne også lige prøve noget andet. Jeg hopper lige her ned i min skuffe. Så tager jeg lige en ganske almindelig blyantspidser. Og så gør jeg også lige noget andet, nu vi er i gang. Så tager jeg lige sådan her. Det her, det er den æske, som jeg fik de første 10 farver i. Og den kan jeg faktisk bruge til noget. Fordi herinde, det er jo metal. Så jeg kan jo faktisk lige gøre noget her. Når man tager den her farve, det bedste ville være, hvis den her var inddelt i små rum. Det er den så ikke, det kan man købe noget i. Men man kan simpelthen spidse den her farve. Skal jeg lige se, om jeg kan få den til at gøre det. Der ryger i hvert fald noget fnuller af her. Den gør det ikke så meget indeni, men det er nok fordi den er så ny, som den er. Men jeg får noget fnuller af her. Så det får jeg lige derned. Og får lige krasset det her fri, der sidder op i. I kan lige så godt bruge det hele. Kan vi lægge herover. Lægger det der ud. Det er lidt ligesom når man laver gulerod, og så sidder det hele herinde på skæret. Sådan. Nu har jeg lagt noget farve her og lagt noget farve her. Det man så kan gøre, det er selvfølgelig nemmest, hvis man havde en
en æske, hvor der er små rum i. Men her kan jeg faktisk tage min vandpensel. Jeg tror lige, jeg tager en anden bare for det. Og det er lige meget, hvad det er for en. Men man tager en vandpensel, og så lægger man noget vand hernede i. Sådan. Og få lige samlet alle de her små fiddelihutter. Og jeg kan selvfølgelig lægge mere hernede. Men det jeg så egentlig gør nu, det er, at man rører rundt i det. Sådan så man får de her skaller opløst helt. Og hvis man har sådan en lille skål, så er det nemmere at styre. Nu vil jeg ikke røre for meget i det. Men nu har jeg lavet en blå farve her. Det næste jeg så gør, det er, at jeg lukker min æske og siger, fint, nu kan den ligge og tørre. Skal jeg så næste gang lave noget, så ligger det her og er tørret ind. Så kan jeg tage min vandpensel og tage noget af det blå og bruge det. Så behøver jeg ikke at have alle mine farver med. Men jeg har selvfølgelig ikke uendelige farver hernede. Det skal man lige være opmærksom på. Men ellers så kan man bruge denne her som sådan en farvebeholder. Men jeg havde jo også noget hernede, og det rykker vi lige herop i farven. Og så tager vi lige den her frem igen. Og så får jeg opløst det her. Så nu har jeg endnu mere intens farve, fordi jeg har ligesom spidset noget af. Så nu har jeg rigtig intens blå farve her. Og det vil I også se her, nu jeg putter det på. Så nu fik jeg endnu mere ned i mit projekt her. Så det var også sådan et lille tips, som jeg har lært ved at kigge på, hvad nogle andre gør i denne her verden. Som jo er lige så ny for mig, som den er for nogen af jer, tænker jeg. Så nu lægger jeg bare lidt af det her på, sådan jeg vil godt have det lidt længere herud, tror jeg. Så nu trækker vi noget af den intense farve her ud af. Og ud af her. Og her på hovedet trækker vi den også lidt ud. Hernede trækker vi den længere ned i fjerne. Og vi trækker den lidt opad. Jeg håber ikke, jeg skygger for meget. Jeg bliver nødt til lige at lege lidt med min håndsplacering for at få de her farver lagt på. Jeg tror lige, jeg vil have noget mere mørkt hernede. Sådan. Og jeg kan jo selvfølgelig gå over og tage en anden blå, hvis jeg nu synes, at den her blå ikke havde den rigtige blå nuance. Men for mig er det egentlig fint nok, at den har den her farve, tænker jeg. Så mangler jeg egentlig bare noget sort. Så nu er det næste. Det er at få sort på banen. Og ligesom før, så vil jeg godt have det sorte på selvfølgelig næbet. Og på mine vingespidser. Nu vender jeg den lige, så jeg lidt bedre kan se, hvad jeg laver her. Sådan her. Og så vil jeg godt have det på vingespidserne, så den bliver en lille smule sådan mørk herude. Så jeg takker den lige. Så kan vi altid finde ud af, om vi synes, det er nok, eller vi skal have det bredere ind på vingen. Stilhed her hos Sus. Og vi skal også lige have lidt hernede på
halefjerne. Så det bliver lidt mere sådan intens sort hernede. Og vi tager lige lidt mere, så jeg kan få lidt mere af den sorte fornemmelse ud på vingespidserne, fordi jeg tilføjer jo hele tiden lidt vand fra en vandpensel. Den bliver aldrig helt tør, så længe jeg vender den denne her vej, fordi så løber vandet lige så stille ned i spidsen, helt automatisk. Sådan. Hvad jeg skulle prøve at tage den her pensel, fordi den var faktisk ret god tidligere til at lave meget tynde, fine streger. Så det kan være, at jeg lidt bedre kan styre det og få den lidt mere intens her. Den har en tråd, der går lidt ud, kan jeg se, for jeg har fået lavet sådan en skyggekant her på den ene vinge. Men det må vi jo så prøve at se, om vi kan redde ved en vandpensel, som ikke tegner blåt. Vi tager lige en ny her. Sådan. Og så lægger jeg vand, ligesom vi gjorde før. Opløser simpelthen det, jeg har herude. Fordi jeg er stadigvæk på akvarelkarton. Og sur op. Meget intens farve her. Det tror jeg ikke bliver så godt, faktisk. Den har lagt lidt meget farve, den der lille bitte penselspids. Så den vil ikke rigtig opløses. Men vi prøver. Det går ikke så godt. Så må jeg tage min pensel og tage noget sort på. Og så bliver min vinge bare lidt tykkere herude, fordi så tager jeg jo bare lidt ekstra her. Så tager lige en saks, og så klipper vi lige hele spidsen af der. Så tror jeg, fik bugt med indholdet af en vildfaren spids. Så prøver vi igen. Så ligger vi bare lidt ekstra, og ellers så kan jeg jo altid... Det kunne være, at vi skulle gøre det på den her. Så kan jeg altid tage en vandfast tus. Det har jeg her. Den er permanent. Og så kan jeg bruge den til at strege op her i motivet. Og få lavet en skarpere kant. Lige se, så den der vinge, den kunne jeg også lige give en streg nedad her. Så bliver stregen lige en smule mere intens, det er den, der løber her. Og jeg fik rettet lidt op på min skævhed her. Jeg kunne også gøre det langs fuglens hoved her. Hvis jeg synes, min farve er løbet for meget ud, og jeg ikke vil sidde og rode med at hente farven ind, så kan man jo lægge den her ekstra streg for ligesom at rette op på den. Det eneste, jeg synes, der mangler her, det er, at jeg vil faktisk gerne have noget, godt have noget mere rødt. Så nu henter vi lige noget mere rødt her. Og så lægger vi noget mere rødt. Så tror jeg, jeg begynder at få noget op. Og så kan vi lige tage lidt mere her. På denne her. Og så tager vi lige en lidt mørkere kategori.
Og igen. Og så tager jeg lige et stykke køkkenrulle uden farve og duber lige her. Så jeg skaber lidt effekt. Sådan her. Det synes jeg også er blevet okay. Det er selvfølgelig noget andet, når vi putter det helt heroppe i billedet og får lov til at se i sådan enormt meget detalje. For er det hernede, så ser man altså ikke lige så meget de der ujævnheder. Og nu det her akvarelkarton, så det kan jo suge rigtig meget vand. Og når det suger vand, så trækker det også farven mere ud. Vi laver en mere på Play & Cut. Og vi bruger det, vi har hernede på vores underlag. Så vi starter med noget gråt. Der kom lidt rødt i, fordi det var der i penslen, kunne jeg se. Så vi får en lidt anden farve her på denne her. Men det tænker jeg, det er fint nok. Så kan vi tage lidt af det sorte her og blande over i det der grå. Så kan vi måske lave lidt skygge. Sådan. Og nu er jeg på ganske almindelig, billig Play & Cut. Så tager vi lige noget helt sort her og giver næbet en gang. Jeg kan også lige få et øje, så det bliver lidt mere intens. Så kan vi lave det i samme farver, eller skal vi... Jo, det kunne vi godt. Vi tager noget af den her igen. Og jeg tager noget vand. Og får opløst min grønne nuance. Og så får vi ellers puttet den sådan lidt over det hele. Der er lige et rødt korn der, vi ikke ville have med. For så bliver det for rødligt. Det vi har gang i her. Og vi tager lige her. Og I er med. Eller har der været udskiftning på holdet? Jeg kan jo ikke se, hvem der er. Jeg kan bare se, at I er der. Og når der så ikke bliver skrevet noget, så ved jeg ikke, hvem der er her. Den siger bare, at der er 5 på linjen, og den ene må være mig selv. Så der er 4, der har overlevet kedsomheden af, at Sus, hun maler. Eller farvelægger. Sådan. Så skal vi have noget blåt. Nu kan vi gøre det lidt anderledes her, så vi kan lægge sådan en stribe der. Her skal vi have den her farve på. Sådan. Nu får vi bare farven til at løbe lidt længere ud. Skal jeg have noget mere af farven, kan jeg se. Så det tager vi bare. Noget mere blåt.
hunden underholder også hos Connie. Det ringer mig lidt siden, når du har skrevet. Ja, min hund har nogle sjove ting, den gør, når skraldespanden skal ud, og der lyder metallyde fra dåser, og vaskemaskiner, tørretrumpler, der bliver færdige og har lyde eller bliver åbnet, så vil han gerne brokke sig lidt. Så. Kommer jeg igen lidt ud for motivet her. Så. Farve. Så skal vi have noget sort. Så nu lægger vi noget sort lidt rundt omkring. Jeg tænker, at nu kunne vi godt lægge lidt her. Så det ikke bliver helt det samme resultat, vi får. Vi skal lige have nogle af de lidt skarpe kanter her, kan også få lidt af det mørke. Vi kan også lægge lidt mere på her. Hold op, jeg kører da godt nok ud for billedet her. Vi prøver lige, om vi kan reparere eller skønhedspynte her. Det er ikke sikkert. Men så får den et lidt tykt næb, den her. Prøv lige at køre ind i motivet. Fik jeg lige lagt lidt rødt herned. Lidt hjælp det måske. Det bliver som det bliver. Jeg skal lige have lidt af de der markeringer, der var i stemplet til at blive tegnet lidt her. Og Merle vil gerne lege med sit pivedyr. Og 10 måneder. Det er også en god alder. Min er jo ved at være 6, tror jeg. Det er også en udmærket alder. Så kan de noget andet, når de bliver ældre. Så. Og så den der vinge, den går inde bagved, så det skal vi lige huske, hvor vi skal have streget op henne på den. Så vi skal lige have noget mere sort her. Og så skal vi se, om vi kan lave sådan en tynd streg, som kommer til at ligge her. Så nu bruger vi ikke tusen, nu bruger vi penslen, som så smuttede lidt for mig, så vi giver lige en tur mere. Og så kører vi den lige herud. Sådan. Ja. Så mangler vi det røde. Så skal jeg lige have godt med farven ud her. Jeg skulle til at sige, at jeg synes, at den var lidt tam, men vi mangler også lige det her lidt kraftige. Og der fik vi lige lidt fnuller med der, så det tager vi gerne ind og opløser. Så bliver vores farve mere intens. Og på med den her. Og se, nu har jeg jo fået lavet lidt gris på denne her, ikke? Så kan man jo, og det kunne vi lige prøve at gøre på den her.
Nu tager jeg igen den her, som hed 403. Jeg rykker lige lidt her, så jeg kan komme ned et sted, hvor jeg ikke har noget farve på. Og så putter jeg lige den her på, og så tilføjer jeg vand. Vand, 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 vand. Og mere vand. Og mere vand. Ups. Og vi tager noget mere vand. Så jeg laver den her farve ultra, ultra, ultra lys. Og så lægger jeg den på her. Og så løb det røde. Det var ikke meningen. Det var ikke meningen. Det var ikke tørt nok. Væk med det. Så vi prøver igen. Jeg går lige væk fra det røde. Men er man simpelthen her langs kanten, kører med den her ultralyse farve, vi har lavet. Og man skal helst ikke op i motivet. Fordi så flytter vi på farven. Men jeg lægger sådan en svag, svag skygge, og det kan godt være, at jeg har lavet den for lys. Men så må man hente noget mere farve og putte i. Men nogle gange så ser vi det først, når det tør op. Og når vi kommer tættere på, så vil I kunne se den her farve, når jeg holder den op til jer. Så vil det være nemmere for jer at se den farve, jeg har lagt på her. Så det gør jeg lige. Så jeg har også lidt der løber. Det skal vi ikke have. Sådan. Og vi mangler lige det sidste stykke. Og ellers så bestemmer man jo selv, om man vil køre farven længere ud. Og vi kan også tilføje noget mere. Hvor var den henne? Den var der. Og så igen sørge for at køre den, så den ikke bliver samme farve som fuglen. Fordi det kan vi ikke bruge til noget. Vi skal have den lysere end fuglen. Vi skal simpelthen have lavet sådan en svag skygge effekt her. Og vi kunne også have brugt en anden farve. Det behøver ikke at være grå. Vi kunne også have taget sådan en lyseblå her. Så det gør jeg nu. Nu tager vi lige lidt lyseblåt i. Så det er også værd, at det bliver lidt nemmere at se. Det var så ikke helt nok. Men den er også meget, meget lyseblå, den her. Men når det her tør op, det er lidt svært at se den lyseblå, men den har jeg brugt hernede, og så har jeg brugt den anden farve rundt om. Når det her tør helt, helt op, så vil man lidt bedre kunne fornemme skyggen, jeg har lagt rundt om motivet. Og det kan man jo blive ved med at arbejde med, hvis man synes, at man vil have mere af det, eller man vil have, at det her for eksempel, jeg tager lige noget blåt, at man vil have det længere trukket ud, så gør man jo bare det. Trækker farven længere og længere og længere ud. Nu snyder jeg lidt, fordi nu blandt jeg lidt blåt i. Så lige have lidt mere her. Kan vi tage både blåt og brunt, og så på den måde skabe den her skyggeeffekt rundt om på motivet. Åh, jeg er helt ude af billedet, det så jeg slet ikke. I kan ikke se, hvad jeg laver. Jeg tager lige min varmeblæser en gang, og lige tørrer lidt på det her, fordi nu er det plain cut, så jeg skal heller ikke putte for meget på. Og tager også lige nede fra her.
Men I kan godt se, at jeg har lagt noget farve rundt om her, og jeg har ikke nødvendigvis kørt det helt op til motivet. Og det kan jeg jo godt gøre, hvis jeg gerne vil have det tættere på her. Så kan jeg jo lege med farven og få den helt ind. Jeg skal bare passe på, at det ikke er for fugtigt. Undskyld, nu var jeg ude af billedet igen. Fordi så flytter jeg på noget af farven indvendigt her. Men så kan man jo sidde og lægge skygge rundt om, som I helt klart kunne se, at denne her har, og denne her har ikke noget skygge udenom her. Så det tænker jeg måske lidt var det, jeg ville vise i denne her omgang. Og så håber jeg, at... Nå ja, vi skulle lige se de der øjne, men vi skal lige kigge på dem begge to, inden jeg lukker helt af. Eller begge to, alle fire hedder det. Jeg rengør lige min måtte her, så jeg kan genbruge den igen. Sådan. Og væk med den. Så skal vi også lige kigge på min lille farve. Skala her. Den ligger stadigvæk hernede med den blå farve og tør lige så stille op. Og så kan man altså lege videre med den. Og så har man lidt ligesom sådan en farvelade ting, der ligger hernede. Så den får lige lov til at tørre. Så lægger jeg lige alle de her farver tilbage i en æske. Og vi kan jo lige gøre sådan her. Altså, I kan jo se her, hvor lidt vi indtil videre har brugt af at lege med de her farver. Den sorte, det er den, vi har brugt allermest. Og den er kun en lille bitte smule mindre end de røde. Så man har til ufattelig lang tid, så del med veninderne og køb nogle forskellige farver. Og så del simpelthen med nogen. Så behøver man ikke at have lige så mange farver. Jeg mener altså heller ikke, at man behøver at have alle. Men det var de to. Så skulle vi gerne have dem her, vi har lavet øjne på. Skal vi se, hvor langt de er nået i tørring. De er ikke tørret helt op, kan jeg se. Men de er begyndt på det. De er stadigvæk lidt mælkehvide. Men når de tørrer op, så er det jo det sorte øje, der ligesom kigger igennem. Det her, det var plain cut, og det her, det er akvarel. Men den er længere tid om at tørre over på akvarel, fordi igen, det har det her med fugtighed. Men akvarel til venstre, og plain cut til højre. Og jeg skal... Jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal være. Der. Sådan. Akvarel og plain cut. Og det kommer aldrig til at blive ens, det man laver, fordi farverne kan du simpelthen ikke lave 100% ens. Men jeg har brugt de samme farver, og de er ikke lige så intense på min plain cut, som de er blevet på min akvarel. Men det var måske fordi, jeg også lavede min plain cut hurtigere, end jeg lavede min akvarel. Og lige sådan her med min anden farvekombination. Og jeg kan jo altid gå hen og lægge mere farve på, hvis jeg ikke synes, jeg har fået nok. Så giver vi bare noget mere og leger videre. Så de blev forskellige på hver deres måde, de her. Men det tænker jeg var alt fra mig for i dag, så kan jeg jo prøve at se, om jeg kan finde ud af at få den hævet ud. Min zoom. Ej, hvor det gik godt den her gang. Akvarel, plain cut. Akvarel og plain cut. Og så var det neocolor tusser. Dem, der hedder 2. Det er vigtigt, at det er dem, der hedder 2. Og så tænker jeg, at det var det fra mig. Så jeg siger tak for nu. Og ja, du kan sagtens glæde dig, Anita.
Det er bare mere lege, lege, lege. Om en næste søndag, der farver vi blomster. Og det er denne her blomst, som vi skal lege lidt med. Og så derefter tænker jeg måske, at jeg om søndagen begynder at prøve at lege med lidt baggrunden, hvis I har lyst til at være med til det også. Og på tirsdag, der skal vi lave et kort klokken 19, tror jeg det er. 19 eller 19.30, det kan jeg ikke huske, men der ligger en begivenhed. Om søndagen er det klokken 20. Så tak for nu, og tak fordi I kiggede med, og gerne tommel op herinde og på Facebook, og abonner på Facebook, nej, prøv, på YouTube, og alt det der, jeg plejer at sige, det vil være rigtig dejligt. Jo flere, der også er med på YouTube, jo bedre, fordi så kan det være, at jeg også begynder at lave noget live derovre, hvor man kan lidt andre ting, end man kan her på Facebook. Men vi snakkes ved, og jeg lægger nogle billeder op her lidt senere, så I må have det. Hej hej!